Kære tvilling, så blev det december måned, og rigtig glædelig jul og godt nytår. Den her video, det er en generel video, og for at få budskaber kun til dig, der vil det kræve en privat læsning. Så skal du lige klikke i hjørnet, sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her video, det er til tvilling, sol, måne og ascendant. Jeg vil anbefale, at du altid ser dit ascendant og månetegn, fordi nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal se at komme i gang, fordi jeg har trukket en masse nye kort til dig. Det første kort, du har fået, det er 8 stave. 8 stave handler altså om et budskab, enten fra universet sendt til dig, eller fra fra en modtager eller fra en afsender til dig. Det er ofte i forbindelse med sociale netværk, med en teknisk besked, hvis man kan sige det, en e-mail, en besked på Messenger, det kan være en SMS, you name it. Kært barn har mange navne, men det er i hvert fald modtagelse af en besked. Nogen kalder også dette kort for forelskelsespilene, så det her med, at der virkelig er muligheder for, at noget kan gro. Det ligner næsten på det her kort, at det er et festfyrværkeri uden lige. Der er lys på dig, der du er i fokus. Solen skinner på dig. Den lyserøde farve symboliserer kærlighed. Der er så mange symboler i de her kort. Det er simpelthen så fantastisk. Gud, vi har en hest. Prøv lige at se. Der er en hest her. Så virkelig, at du er hængsten i dit liv, eller ved at finde hængsten i dit liv. Vi har de her træstubbe, og de er virkelig rodfæstede, og de har deres rødder dybt nede i jorden. Så selvom den er, selvom du føler dig afskåret fra resten af verden, selvom du føler dig lidt alene, så er du ikke alene. Du er i centrum af dit liv, og du er ved at mærke den her kærlighed, du har til dig selv. Du er ved at mærke den her og åbne op for den her kærlighed, som kommer til dig udefra, eller som der, du er ved at åbne op for, så du kan modtage. Kære barn har mange navne, og det er forskelligt, hvordan vi ser på det, men der er altså virkelig kærlighed på vej ned til dig. Vi har cirklen, som symboliserer den her cyklus. Cykluser i den grad i fokus her i december måned, det er over det hele. Så der er virkelig en afslutning af gamle mønstre for, at noget nyt det kan begynde, men det er også årsskifte lige om lidt. Og så har vi altså den her lilla magiske farve op i mørket, som det ligner næsten nogle hænder, som er på vej op for at skinne på dig, for at lyse på dig ud af mørket. Så du er altså på vej ud af mørket, du er på vej ind mod lyse og bedre tider, og du er på vej til at kunne mærke den her kærlighed vokse inde i dig, uanset om den her kærlighed kommer udefra, eller om den kommer indenfra. Så har vi det næste kort, som er The Moon, et af mine yndlingskort, og månekortet handler om at kigge indad, mærke efter, hvad er det, jeg gerne vil, hvilken retning skal jeg gå, hvordan har jeg det, hvordan får jeg det bedre, hvis jeg ikke har det så godt, hvad kan gøre mig endnu mere glad. Alle de her refleksioner, hvor du virkelig laver en spejling i dig selv. Vi kan se, at hendes ansigt går ligesom igen alle steder. Du er i den grad i berøring med din krop og dit sind. Når vi har månekortet, så kigger vi altså dybt, og vi kigger virkelig dybt ind i vores handlingsmønster, i vores reaktionsmønster. Vi har de her sten, de tre sten, som muligvis, at du er i et partnerskab af tre. Måske du har opdelt nogle konflikter eller nogle muligheder,
på tre planer og givet dem tre temaer. Men der er i hvert fald nye begyndelser på spil. Vi har vandet hernede, og du kan se, hvordan hun nærmest lyser op nede fra vandet af. Så du bliver altså mere og mere i harmoni med dine indre følelser. Du bliver mere og mere forsonet med dig selv. Og alle de her tanker, og alle de her følelser, og alle de her refleksioner, du har omkring dit eget liv her i december måned, kære tvilling. Det næste kort, du har fået, det er Sværdenes dronning. Og Sværdenes dronning, hun er stærk, hun er powerrig, hun er fuld af kommentar, skulle jeg til at sige. Hun er god til at sige fra, hun er god til at slå en streg i sanden og sige, nu skal vi videre, nu skal vi tænke fremad. Vi har øjnene, hun har et øje på hver skulder, og så har hun et i hjertet. Så du har kontrollen over situationen, du kan se tingene for, hvad de er. Men du mærker det altså også inde i dit hjerte. Så selvom du virker lidt hård for nogle mennesker, så er du retfærdig, fordi du behandler folk efter, hvad der er fortjent. Vi har bogen med skudhuller i, eller som med huller i hvert fald. Så der er ligesom om, at der mangler stadigvæk nogle brikker, der skal falde på plads, før tingene giver helt mening for dig, men ved, at det kommer til at falde på plads i løbet af december måned. Vi har også fuglen. Jeg ser altså det her som en fugl. Det er næsten en kæmpe, ule, som har et kæmpe, kæmpe vingfang, og uglen kommer altså med ro og har det her ørneblik, skulle jeg til at sige, og er god til at holde øje med folk i stillhed, så du observerer rigtig meget her i december måned, du holder øje med, hvordan er folk over for dig, hvordan er folk over for hinanden, og det lærer du enormt meget af, fordi det fortæller dig, om du skal hvordan du står i forhold til de her mennesker, som der er i din omgangskreds. Vi har globussen i baggrunden her. Globusser symboliserer en flytning, en transaktion, så måske du skal flytte, måske du har fundet et nyt arbejde, måske du startede et nyt arbejde, måske du har booket en ferie, så du kan komme væk hen over julen eller nytåret. Men når vi har globussen, så er der altså overvejelser omkring at skal flytte. Det kan også være en fysisk flytning. Det behøver ikke kun at være en ferie, men det kan også være en fysisk flytning. Så måske du har fået drømmeboligen, måske den her bolig, den er dukket op langt om længe, som du har stået og ventet på. Hvad har vi ellers? Der er altså meget følelser på spil, har jeg lyst til at sige. Vi har, det ligner næsten blodet, der drypper her på toppen. Så der er altså også noget, der kommer til at være lidt smertefuldt her i december måned. Men der er ikke noget, det er ikke noget, du ikke kan håndtere, skulle jeg til at sige. Og så har vi altså, hun har sværet herover, og så har hun staven herover, og staven handler altså om at være grounded og have jordforbindelse, så du altså, du tænker logisk, du tænker klart, du tænker fremad, og ligesom om, at du har den her beskyttelseshætte på, og jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det her, men nu siger jeg det alligevel, der er altså nogen, der skal have vide, at de skal huske at bruge cykelhjelmen, når de tager ud på cykel, fordi det er ligesom om, at der er altså, der skal altså passes på jeres hoveder her i december måned. Det var meget specifikt, men sådan er det nogle gange med mig. Det næste kort, du har fået, det er Narren. Narren kommer med nye begyndelser, nye chancer. Der er ligesom et
dukkespil i gang. Der er noget, måske du spiller drama, måske der er meget drama, måske du er med i et skuespil, eller også er det bare en opfordring til, at du burde lege noget mere og finde de sjove sider frem. Måske et rollespil med din bedre halvdel kunne være noget god krydderi her i december måned, men der skal altså ligesom afprøves nogle nye muligheder, nogle nye veje. Rampelyset, det er altså på dig, så du bliver altså set af de mennesker, der er i din omgangskreds. Der er virkelig fokus på hele den her udvikling, som du i den grad gennemgår her i december måned. Nye begyndelser er virkelig hovedtemaet. Og så har jeg altså lyst til at sige, fordi vi har stjernen på kæmpen, og hvor der er stjerner, der må man ønske, så gør dig klart, hvad du ønsker, vil du få. Der er jo intet bedre her til jul, men der er jo nogle ting, man ikke kan købe sig til, som man rent universelt skal ønske sig op af. Så hvad er det, du ønsker? Så er der altså mulighed for at få dit ønske opfyldt her i december måned. Jeg har trukket nogle hjælpekort til dig, og du har fået påfuglen. Hæv din standard, og så sæt dig selv op på den her pedestal. Fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, fordi du er intet mindre end fantastisk. Vi har alle blomsterne. Blomsterne symboliserer den her personlige udvikling, som du gennemgår. Lad være med at, strid sådan imod. Accepter den, omfavn den, grib den og luk den ind, fordi du har brug for den. Venskab. Plej dine relationer, så husk at komme ud og strid lidt med ørerne. Duen, tager springet i det udkendte, så apropos det her med at åbne dig for nye begyndelser. Vi har globussen igen, så der er altså, det er meget klart, der er altså nogen, der tager på ferie, der er nogen, der tager på en længere rejse. Måske du bor i udlandet og rent faktisk kommer hjem til jul, men der er altså en overførsel, hvad det angår. For nogen handler det altså om en flytning. Op med humøret, lev i øjeblikket, så videre, selvom tingene er lidt svært, og selvom at det føles som om, at du er lidt meget i dine følelsesmæssige sider, fordi kvinden hun befinder sig altså under vandet i det her tilfælde, men det føles som, så det kan godt være en meget overvældende måned for dig her i december, men vid, at der venter dig så meget nyt og spændende i december måned. Valg, træf de bedste valg for dig igen. Vi har månen, så lyt til din intuition, mærk efter, hvad der er rigtigt for dig. Det sidste kort, jeg har trukket, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i november måned, eller december. December måned. Tag det roligt. Din sundhed, glæde og overflod kræver en rolig tilgang til dit liv og dit arbejde. Ja, det var, hvad jeg havde til dig, kære tvilling. Må du have en helt igennem fantastisk jul og rigtig godt nytår. Pas på dig selv og din familie derude, og så ses vi i januar. Hej!